Hej, jeg hedder John, kommer fra Ergon.dk. I dag skal jeg fortælle jer om et 4,5 mm PCP luftvåben fra GAMO-AG. Men lad mig lige fortælle jer lidt om GAMO først. GAMO er Europas største producent af luftvåben. De er lokaliseret i Barcelona i Spanien. Deres tre kerneværdier, når de producerer luftvåben, det er innovation, det er kvalitet, det er sikkerhed. De har i mere end 50 år produceret luftvåben, og hver eneste våben, der forlader fabrikken, er naturligvis kvalitetskontrolleret. Lad os komme tilbage til den her. GAMO Coyote Black Whisper PCP Combo. PCP luftvåben, fordi det er med luftcylinder, og Combo, fordi der er kikkert med. Tag den lige op og viser den lidt frem her. Den har luftcylinder, og luften skal i der, og der kan du anvende en fodpumpe eller en dykkerflaske. Op til 232 bar kan der fyldes i den. Den har et 10-skuds magasin. Kan lige udtage. Og der kan sættes 10 skud i. Og det er så dejligt. Hagl i magasinet, ladegreb, automatisk fremføring, skydløs. Cirka 40 skud på en fuld tanke. Og du kan skyde 310 meter i sekundet med blyhagl. Skæftet, det er i syntetisk materiale. Og der er grip på forskæftet, der er grip ned ved aftrækkerhuset. Plus at der også er sumpole, som der gør, at du har et fantastisk godt greb på den, når du skal afgive skud. Den har dobbelt kindpude, som er justerbar i højden også. Dobbelt kindpude betyder, at du kan anvende den både som højre og venstre skytte, og det er jo en kæmpe fordel. Den har shockwave absorber klodser i den støddæmpende bagkappe, som der reducerer op til 70% mere end andre, som ikke har det. Lad os gå ud til det lyddæmpede Whisper Maxim herude. Det lyddæmper løbet og lyddæmper op til 50% mere i forhold til våben uden. Aftrækkerhuset, det er en såkaldt CAT-aftrækker, Custom Action Trigger, hvor du kan regulere tryk og vandring ved hjælp af de to skruer, der sidder op bag ved aftrækkeren. Manuel sikring foran. Den har en sigtekikker på, som har almindelig trådkors, og den har en forstørrelse 3-9 gange, og den har 40 mm lysindfald. Den er monteret med bordmontage. Skal vi runde den af, så vil jeg sige, at Coyote er et mega lækker våben, og den er kraftig, max præcision, super brugervenligt. Vi ses på Ergon.dk.